Velkommen til Flemmings program. Det skal være rigtig god. Jeg har et opkald. Hvad? Et opkald? Min usynlige telefon. Nej. Jeg ophidser, fordi jeg snart skal lukke. Hvad er der? Hvad er der? Jamen, jeg har kun $2. Og dem skal jeg bruge på en cheeseburger. Og den anden $, skal jeg bruge på en cheeseburger. Okay? Ja. De ringede og spurgte, om de og sagde, at jeg skulle give dem $1. Og så, fordi ellers så vil min far dø. Men jeg vil købe en cheeseburger i stedet. Jeg tænkte mig at motionere. Nu er min far også død. Ingen der havde en shahada. Ja, og der er roden. Bedsemor. Bedsemor. Hey, bedsemor. Din gamle kælling. Fuck af. Jeg hedder Tjæbe. Kom på en bedse. En meddelelse til alle vores kunder. Der er kun én burger her i Tony B. Jeg min burger. Fuck af helvede til bedse. Min burger. Jeg er glad for, at jeg er også Tobias Bang. Burgersted. Alle sammen i Tobias Bang. Der er lukket. Nej. Skam dig. Du har fortænkt den her. Spade. Nu har jeg også lige løbet lidt. Det er fandme hårdt. Men jeg er snart ved Tobias Bangs. Løbestød. Nej, der er fitnessvogn. Der er en gamle dame igen. Prøv at se her. Dit svin! Du skal vise dig, hvordan han er en gammel dame! Hvad er det? Nå, det må jeg gerne få. Ja, tak for dem, du. Det må jeg nok bruge for. Kom nu! Nå, tak for dem. Kælling. Det har jeg brug for. Kælling. De passer mig. Hvor er jeg? Den kan få dem. De er lige ved kræftskræmmen. Det er skal nok lige gøre den gamle bedstemor bedre af humør. Undskyld, jeg ikke talte med min gåstemme. Havsa, undskyld altså. Ja, det var bedre. Jeg kommer nu. Lad være med at spille smart, Sheriff. Kom med, Sheriff. Jeg vil gerne anmelde en. Det er en gammel dame. Jeg vil gerne sætte 1 million kroner på hende. Jeg vil gerne sætte dig i fængsel. For at slå mig. Jeg er god ligesom dig. Nej, du er ikke. Kan du så være stænder? Jeg tror ikke på dig. Nej, det er sandt, Sheriff. Nå, hvem skal jeg så nu spørge? Der må være en anden sheriff her i byen. Som for eksempel... Nej, stop! Jeg har en gang for alle. Nej, det der, det er fandme for klamt, sheriff. Styr dig, bøsse. Nej, kalder du mig en bøsse? Du må skamme dig. Du må skamme dig 2. Du må skamme dig 3. Prøv at slå mig. Ja! Du ramte ikke så hårdt. Vil du være mere? Min skridt. Mor! Mor!
Du er dit store fjol. Jeg er i gang med at lave en tv-serie. Og jeg er i gang med at sove. Besse, er det dig igen? Jeg er bare husker. De så den for mig. De sagde, at jeg var lige. Nå, det gjorde de. Ja. Ja. Slås med mig, Besse. Kom op og slås. Jeg er gammel dame. Lad mig være. Jeg er ikke straight. Lad mig ikke. Spis dit lort. Spis dit eget lort. I er anklaget af at drikke hash. Men selvom I ikke gør det, har jeg opfundet det. Pas på. Jeg gav din mor shahada i røven i går. Jeg gjorde det endnu hårdere. Jeg skal pisse. Også mig. Eller det er blevet overstået. Yes. Så du pissede? Ja, jeg vidste ikke, der var åbent. Nice. Nu myrder jeg dig, dommer. Den skylder vi 2 år i fængsel. Jeg snil! Ja, det er det faktisk. Er du klar? Nu! Kom her. Jeg kan ikke mere. Jeg er lidt nervøs. Jeg er i dag, fordi... Ja, der er 2 gode nyheder. Ej, den ene er dårlig, desværre. Men den gode nyhed er, at den gamle bedstemor døde. Den dårlige nyhed er, at jeg er hjemløs. Det er tilbage omkring mig. Jeg føler mig fortabt. Det er bare så ærgerligt. Hey, hvem sagde noget egentlig? Hvem var det, der sagde det? Mig, de fjols! Og jeg har virkelig vundet 15 millioner. Det er jo fantastisk. Ja, det er det! Men du er altså også en lille stump. Du er så dum! Fatter du det? Kameramand, akavet. Virkelig akavet. Jeg er så begravet. Kan du vide? Han må lægge 1 år. Besse, er det dig? Ja, det er mig. Hvor er han? Bedstemor. Han er lige der, og han er blevet bollet af bedstemor. Hjælp!